Og så blev der, kan I nok tænke, forfærdeligt mørkt alle vegne i verden. Ingen mennesker kunne finde hjem, og heller ikke dyr i skoven kunne finde hjem. Der var mørkt overalt. Stort mørke. Og vinden hylede ind over den kolde mørke. Men hvorfor er det så sådan? Der var ingen, der vidste, om det var morgen. Der var ingen, der vidste, om det var aften. Alle tumlede forvirret rundt, både mennesker og dyr. Og der var slet ikke mere, der sang. Ingen vidste, hverken ud eller ind. Og sådan kunne det jo ikke blive ved at være, at nogen måtte køre noget for at få lyset og varmen tilbage igen. Men kunne de det? Kunne de det? Først prøvede smeden, og man kunne lave en sol og en ny måne. Månen, den lavede han af sølv, og solen, den lavede han af guld. Og da han var færdig, så kravlede han op, først i et højt træ, og anbragte månen på de allerøverste grene, og derefter i et andet, endnu højere træ, og anbragte solen i de allerøverste grene. Men nej, det virkede ikke. De ville ikke skinne som den rigtige sol, den rigtige måne. Mørket lå stadig som et tykt, mørkt tæppe hen over hele jorden. Men smeden vidste så godt, at det var ikke heksen fra Nordgård, da han havde på spil, og nu gav han sig så til at smede et halsbånd, et tungt halsbånd af jern, og 9 frygtelige jernlænker, som han ville vikle om halsen på heksen. Og mens han stod der i sin smedje og smedede alle de der jernlænker, så blev han i bedre humør, fordi hun troede, at det ville lykkes for ham at få bristet månen og solen ud af heksens kløv og tilbage igen. De så godt humør på det, at han begyndte at synge. Og det var der som sagt ellers ingen, der havde gjort, siden mørket havde lagt sig over jorden. Og den sang, den kunne heksen høre, og den gjorde hende nysgerrig, for hvad var det for noget? Hun troede, hun havde taget glæden fra alle mennesker, og så var der en, der stod der og sang. Så der lå hun sig igen op til en fugl og fløj hen og så på smeden, der arbejdede. Hun spurgte ham, uden at fortælle, hvem hun var. Det var han stod og lavede, og så sagde smeden, at de her lænker, de var til at vikle om halsen på heksen fra Nordgård, som mennesker og dyr igen kunne få deres sol og deres måne tilbage. Og ved I hvad, så blev heksen bange. Heksen blev rigtig bange, og derfor fløj hun hjem og fandt solen og månen frem. Og det sted, hvor hun havde spærret dem inde bag de 9 store døre og låst med de 9 store låse. Der sad solen og månen og var rigtig kede af. De sad ved siden af hinanden og ville så gerne ud igen og skabe for mennesker, som de jo skulle. Det fik de så lov til at gå igen, for heksen skulle ikke nyde noget. Der blev lagt i de lænker, som smeden stod og smedede. Så fløj hun tilbage i solen og månen, fandt de højeste træer og satte dem i de allerøverste grene, hvor de før havde siddet. Og så blev alt rigtigt igen, det hele vendte tilbage og blev som før. Alle vidste nu igen, hvornår det var morgen, og hvornår det var aften, hvornår det var sommer, og hvornår det var vinter. Solen lyste, og dagen var varmede, så det var svært ikke at blive glad af det. Månen gjorde det om natten, så man også kunne finde vej, hvis man var ude der. Der blev en glæde uden lige over det, for alle havde de oplevet, hvor slemt det var, da solen og månen forsvandt. Nu havde de fået dem tilbage, og så var der igen noget at synge om. Nu er det her jo et eventyr, og så nogle hekse findes jo ikke i virkelig verden. Men når vi går i kirke, så synger vi også, fordi vi synes, der er noget at synge om. Vi har lært hele 3 sange ved at til i dag. Vi har sunget den ene. Og når vi synger i kirke,
dem, så gør vi det, i hvert fald når vi holder høstgudstjeneste, fordi vi også har en glæde at fortælle om os selv og hinanden. En glæde over, at solen findes, og månen findes. Tænk, at solen er der, at den skinner, den lyser, og den varmer. Tænk, at månen er der, at de er, hvor de skal være, og at de gør, hvad de skal. Men det er jo også en fantastisk ting, at æblerne findes. Tænk en gang, vi har også æbler med, og at har så nogle store lommer. Det er også en fantastisk ting, at pærerne findes. Og en lille vandløb. I ved godt, hvor jeg har den frem. De drysser ned både på jer, og I er på vej til gamle her. Både æblerne og pærerne og nødderne. Og det er jo fantastisk også, at blomsterne findes, at havregrynene findes, og mælken findes, og saften findes, og træerne findes, og dyrene findes, og de andre børn. Så der er nogen at lege med, og de voksne, så der er nogen, der passer på os. Og det er Gud, som er hjemme, som også passer på os. Tænk, at det alt sammen findes.